Velkommen til alle sammen, endnu en episode af West Ham-projektet, hvor vi jo, ja, i dag vil jeg da sige, skal rejse os lidt fra en lidt skuffende sidste episode, der har lyst til at sige. Vi kom til en semifinal, vi kom til Wembley, mega fedt at se, faktisk noget helt andet til en FA Cup semifinal, det havde jeg slet ikke en forhåbning eller forventning om, inden sæsonen gik i gang, så det er super lækker. Men vi røg altså ud til Wolfsburg, og nogen af jer der også skrev derude, at udbanemåltallet altså ikke noget, så vi er ved at skulle spille ekstra tid, hvis vi ikke havde indkasseret i aller sidste minut. Det var super, super nederen. Og så en forventelig nok nederlag mod United her på udebane, hvor vi taber 3. Det er jo lidt, hvad det er. I denne episode, der har vi 3 Premier League-kampe stående. Vi har en Crystal Palace, som ligger nummer 17 i ligaen. Vi har en Everton, ligger nummer 11. Og så har vi altså en Tottenham-kamp her, som ligger nummer 10. Og den møder vi på hjemmebane. Så 3 overkommelige kampe, som jeg da gerne vil se os have. I hvert fald den første kamp skal vindes, har jeg lidt lyst til at sige. Og vi stiller da bare op følgende med Ayola på mål, Kalulu, Diop, Chabot og Masuaku ned i forsvaret, Suchek og Rice på midtbanen, Rodrigo, Damsgaard på kanterne, og så kører vi Adeyemi og Martial, altså tilbage på toppen sammen, som jeg glæder mig rigtig meget til at se. Jeg tror, det kommer til at hjælpe os. Vi møder som sagt Crystal Palace. Vi er på udebane, I know. De ligger nummer 17 i ligaen. Den skal vinde, den er. Den er faktisk ikke så meget længere. Jeg håber jo egentlig bare, at vi kan gøre det meget komfortabelt. Vi kan bygge noget selvtillid op. Det er lidt det, jeg håber på. Og ja, igen som sagt, hvis I kan lide den her serie, som jeg faktisk lægger meget tid i, det gør man jo, når man spiller FM, så må jeg jo meget gerne smide et like. Og så kan det være i aften, når I faktisk ser det her upload her, at jeg faktisk går live med noget West Ham-projekter, så det kan I jo se frem til den tid. Nu er vi i hvert fald klar med kick-offen her mod Palace. Jeg er spændt på at se, hvordan de kommer ud her fra start. Vi er jo igen som sagt på udebane, så lidt alt kan ske. Vi stiller med Rodrigo, fordi han havde en lidt okay indhop på Old Trafford. Så der får han chancen. Det er måske også tid til, at vi snart giver en Benrahma chancen i stedet for Damsgaard. Jeg synes, han har været meget stille lang tid derovre Damsgaard. Men det kan jo være, han kan prove me wrong. Starter i hvert fald stille og roligt ud her med en kontrachance til Palace-mandskab, som vi heldigvis får ryddet op på. Lad os se, om vi kan på noget af den her Suchek med et langt bold op til vores topscorer den her sæson, og han viser da bare hvorfor. Selvfølgelig gør han det. 1-0 til West Ham på udebane for 20 minutter. Dejligt. Og så har vi altså endnu et highlight. 28 minutter spillet. Damsgaard ned ad kanten, smækker en skrop bagud til Suchek. Declan Rice, den skal sparke ind. Vi skal have nogle flere mål fra midtbanen der. Det er ikke helt godt, selvom Suchek faktisk har haft en ganske udmærket kamp indtil videre. Vi har da også domineret kamp, som jeg lidt havde håbet på. Men det er klart, jeg vil da gerne jeg vil gerne se mere. Nu kan jeg dog se, at han har pådraget sin skade og sin lærende udskiftning. Suchek, det er jo ikke så fedt. Men vi går til pause nu, så det passer egentlig okay. Det går fint, men jeg ved, at jeg kan gøre det endnu bedre. Jeg synes egentlig, det er et meget godt, meget fin måde at sige det på. Jeg tænker, Rice over på en fælles feltmand, og så skifter vi Kral ind, som egentlig har været en ganske fin boldvindende midtbanespiller på holdet. Udover det, jamen så tror jeg egentlig bare, at vi fortsætter. Så det er super fedt at se, at Martial jo bare kommer tilbage lidt der, hvor han slap for. Lad os se her, Masuaku, kan vi gør det mere komfortabelt. Det kunne vi i hvert fald ikke i den omgang. Kalulu skal gerne ned og få taklet den. Det får han altså ikke. Og så er det altså Palace, der ligner, de får highlight her. Med mindre, at vi lige kan få presset dem ned på en situation, hvor vi kan få den. Det gør vi faktisk her. Rodrigo, Martial, Adeyemi får straffe. Der er straffespark. Det er 100% sikker på, der er. Og vi kan altså gør scoring endnu bedre for os selv her. Beslutningen er, at straffespark er dømt. Og hvem er der skal sparke? Er det Rodrigo eller hvad? Er det det? Martial, vores topscorer, banker den selvfølgelig bare en 29. sæsonmål for en Anthony Martial, som jeg bare vil sige, der giver jeg altså lige klap på skulderen til mig selv. Det var sgu et ret fint spottet, at han ligesom kunne komme ind på holdet her. Og det er da også en spiller, jeg regner med at købe fri. Jeg mener, vi har en klausul, der lyder på 30 millioner pund eller ish på ham. Og jeg føler, han er det hele værd. Han er en rigtig, rigtig god alder, Martial, og han kan kun blive bedre, føler jeg. Og derfor vil det bare give mening, at vi forlængede opholdet med ham selvfølgelig. Damsgaard her, Rice, længere ud til Masuaku, kan vi gøre det endnu bedre? Prøv at smække den over, Rice får den tilbage igen, Alex Kral, Damsgaard, Adeyemi! Er der offside der? Hvis der ikke er offside, så er det eddermame godt spillet. Det er fremragende spillet af Adeyemi så. Lad os se, målet er annulleret desværre, det er ellers rigtig vildt spillet. Men stadig 2-0, og med 30 minutter igen, der tænker jeg, at Benrahma har fortjent lidt mere spilletid, så det får han selvfølgelig. Han er faktisk den, der lavede flest assist den her sæson for vores hold. Han har 10 assist noteret, dog med, hvad jeg lige husker, 0 mål for Benrahma. Og det er jo nok det, der gør det svært for mig, at han skal spille hver gang. Men Kalulu får altså slået den fremragende ind. De 2 nye signings her i januar får altså spillet godt om sammen med hinanden. Jeg tror, vi står lidt i et dilemma. Fordi at
Kalulu har jo en frikøbsklausul på, jeg tror også, hvad der lyder 30 millioner. Det har Adeyemi også, og det har Martial også. Hvilket vil sige, allerede der, der er det jo 90 millioner pund, vi skal ud og investere i de tre spillere. Og det tror jeg, vi kan få det svært med, men altså, et hat-trick for Martial, det skal da ikke... Det skal vi da ikke stå i vejen for. Det er virkelig fedt at se det her. Det er rigtig fedt. Lad os gå ned lidt mere standard. Tag det lidt mere stille og roligt. Gennempres behøver vi måske heller ikke. Lad os bare omgruppere. Tag kampen lidt mere kontrolleret nu de sidste... Ved du hvad? Og så tænker jeg, Martial, du har gjort din opgave. Du har lavet hat-trick fremover. Lad os da få Mubama ind på banen. Han skal da ind og have noget spilletid. Der er nogen af dem, der er callet ud på stream her forleden dag for mig, at han er den nye... Luke Charmaine, han er i hvert fald et navn, vi skal huske. Og så må vi jo se, om han kan leve op til de store forventninger omkring at være en Luke Charmaine. Det er store ord, men jeg kan det altså igen. Divi Mubama, min dame her. Remember the name. 5-0, min salg, men kan til igen. Lige når vi snakker om det. Jamen, det er jo dejligt. Jeg vil bare sige, det har været frem Mubama. Åh, jeg troede lige. Altså, jeg tror, forskellen mellem Mubama og Luke Charmaine... Han gør det igen. Mubama gør det til 6-0. 2 mål for Mubama. Så man blev indskiftet i hvad? Med 20 minutter igen, og formår altså bare lige at score 2 basser, når han kommer ind casual. Det er fremragende at se det her. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Lad os se her, Basuaku, hjørnespark, smækker den ind over. Det var tæt på et hat-trick til Mubama. Hvad? Nå, ja, fair. Jeg siger ikke så meget. Prøv at det. Altså, det jeg skulle til at sige, det er forskel mellem Luke Charmaine og Mubama. Det er jo netop, at... Jeg føler, at Mubama har jo faktisk ganske fine stats, hvor sådan som Luke Charmaine, synes jeg egentlig ikke havde nogle gode stats, men han formåede bare at score, hver gang han spillede, og det var nok det, der gjorde forskel. Nu håber jeg lidt, at vi kan holde nullet her til sidst. Jeg synes, det var lidt synd med alt andet. En 6-0 sejr, det var, jamen altså, udstrækte arme, det, jeg kan da ikke sige så meget andet. Individuelt, der har jeg også lige lyst til at bare lige ruse 2 stykker, en Anthony Martial og en Mubama, hvis jeg kan finde ham. Mubama, du er dernede. Og det bliver altså også lige udtrykt der. I gjorde det godt derude. Jeg er meget tilfreds med jeres præstation. Det var... Hold nu fast, Mubama. Det er interessant. Det er da spændende. Men i 6-0 sejr, det hjælper også meget på målscoren, der selvfølgelig bliver tilføjet lidt til. Og super fedt for selvtilliden også, Mubama. Jamen, vi kan lige gå ind og kigge på en stats, Mubama. Fordi nu... Han er jo lige pludselig et seriøst emne. Det er han. Men han har 10 afslutninger. Det er jo ikke... Det er jo ikke det bedste i verden overhovedet, men han har 16 hurtet, 13 i balance. Han har 16 udhold, det er også fint nok, 14 i teamwork, 15 i hovedstød også, så 15 i hovedstød, 16 i hurtet. 10 afslut, det kan selvfølgelig godt være lidt bedre, og spørgsmålet er, om Vina skulle gå ind og sætte, om han skulle have et fokus, der hedder netop at få noget mere afslutning, noget skud. Kan vi da godt lige, jeg sætter til en yderligere træning og afslutning i næste måned. Ja, lad os prøve og se, om det kan rykke sig den næste måneds tid med ham. Men mega spændende, nu når Antonio trods alt er ude med en skade, og jeg må jo bare sige, Martial her, det er virkelig, virkelig sindssygt. Men ja, som jeg sagde, han har en 45 millioner, okay, det er 45 millioner, men jeg tænker, vi bliver nødt til at investere banken i ham. Det gør vi, der er ikke så meget der om snakken, så ja, han gør det vanvittigt godt for os, og det er super lækkert. Nu har vi lige en dags pause, hvor jeg tænker, vi også lige tager lidt hvil på drengene her, hvis jeg kan finde ud af det. Og så venter en kamp mod Everton, som er et must-win, har jeg da også lyst til at sige. Nu fik jeg tilføjet dem alle, uden jeg egentlig vidste. Nå, ja. Vi springer videre til Everton-kamp. Super god start på den her episode. Og så er vi altså klar til kampen mod Everton, som igen er på udebane. Lidt never change a winning team, samtidig med det, så Benrahma rød ind i stedet for en Damsgaard. Ellers så er der egentlig ikke så mange ændringer. Samtidig, ja, altså, det er ikke fordi, at Adeyemi er super meget i topform, men vi stiller alligevel op på samme måde, og hvis det er, så har vi jo en Mubama på bænken. Hvis vi kan komme ud med nogen af samme indstilling, som, ja, vi stiller med samme taktik og det hele, som mod Palace, så kunne det da være mega, mega fedt. Men ja, det er jo egentlig bare ikke så meget. Jeg vil have, at I fortsætter, hvor I slap, fordi det var imponerende. Det var det. 6-0 sejr på udebane. Det er alligevel ret lækkert at se. Lad os se, om vi kan gøre det samme mod Everton. Og have frisparkstitution her til Everton. Iwobi lægger en skrop bagud, bliver smækket ind over, så står der altså 1-0 Richarlison. Jeg synes også, det er lidt bekymrende, at vi har fået 2 gule kort inden for 5 minutter, så der både Kalulu og Chabot nede i forsvaret. Det er jo ikke super, super... Det er ikke en super god position, vi selv stiller os i, så der skal nok lave nogle ændringer til pausen. Men allerede bagud, ikke et super godt signal i forhold til den sidste kamp, og det ligner da bare, at Everton vil fortsætte. Alex Iwobi smækker ind. Bagud 2-0 til Everton efter 20 minutter. Det der med, jeg vil fortsætte, hvor I slap, det...
Jeg ved ikke lige, hvor det blev af på nogen som helst punkter. Men de må da meget gerne til at tage sammen 30 minutter spillet. Og det har ikke været den præstation, jeg håbede på nogen som helst punkter. Ellers så ligner det bare et Everton-mandskab, der har læst godt op på lektion. Det kan selvfølgelig også godt være. Lad os se, om vi kan komme tilbage i kampen her. En scoring nu vil betyde rigtig, rigtig meget. Især også lige en pause. Er det Jamie? Prøv at lægge den op til, til Martial. Lykkes ikke i første omgang. Lad os se, hvad der sker her. Om det faktisk er Everton, der vil gøre det, der vil gøre det slemmere for os. Det har jeg da ikke lige... så meget lyst til igen at se. Lægger en lang bold over. Kan Lulu prøve at få en clear? Benrahma clear den. Jeg ved ikke, hvor det her highlight er på vej hen. Er det Jamie? Får en tackle. Lægger den ind. Og Martial står altså derinde. Klar. Han er altså bare kynisk derinde. Fremragende. Det var lige præcis det, vi har brug for. Det var en scoring inden pausen. Vi prøver lige at få langt mere. Og se om drengene de kan bare få lidt mere ud af den pausen. Eller hvad? Lige når vi går til... Ja, vi går til halvleg. Eller pause hedder det. Undskyld. Ja, og jeg vil knytte nævnerne og sige, jeg ved lige så godt som mig, at første halvleg ikke var god nok. Den kan ikke være så meget længere. Men vi skal lave nogle ændringer. Måske stå lidt bredere ned i forsvaret. Jeg ved ikke, om det er det, der kan gøre det, men vi har jo ikke så mange mål, så... Eller vi har ikke så to mål, så det kan jo være med til at spille en rolle. Løb mod forsvaret, måske udfordre lidt mere. Og ellers så lad os tage den derfra. Nu har vi udnyttet den ene chance, vi jo fik inden pausen. Et skud på mål, og det har vi da totalt scoret på. Og spørgsmålet er, om vi skal lave nogle ændringer ned forsvar, inden det går galt for os med de der gule kort der. Det kunne godt være en Kalulu, vi måske skulle smække ud, og så en anden ind på bakken. Lad os se her, Martial kan finde, er det Jamie derinde? Prøv at smække den, når det bliver clearet. Kalulu, Declan Rice, Suchek, lægger den over, Kalulu er fri igen. Rodrigo, og det er fremragende at sparke ind, Rodrigo. Kalulu med endnu en assist, og det er derfor, jeg rigtig gider at tage ham ud. Og tør man at smide en Kutsuma ind i stedet for en Chabot? Gør man det måske ikke lige så en kamp her. Det var måske mere Chris Palace kamp. Der skulle vi måske lige have tænkt os lidt mere om, fordi han er på bænken, Zuma. Og det er det, der gør det lidt tricky for mig. 25 minutter igen. Damsgaard får lov at ryge ind, og samtidig med det, så putter vi en Rice over på felt til felt, og så Kralle ind. Og så er spørgsmålet, om man skulle smække Sufal over, eller et eller andet. Ben Johnson kunne man faktisk også godt. Det tror jeg faktisk, vi gør. Det smækker vi ind. Jeg gider ikke tage for mange chancer med de gule kort. Jeg tror også, vi kan bruge det til noget. De to angriber spiller godt, så dem gider bare ikke pille ved for meget. 2-2 her med kvarter tilbage i forhold til, hvordan kampen udvikler sig, hvad det ligner. Så har jeg det okay med det so far. Vi har et expected goals på 0,84, så vi har scoret to mål. Så vi har jo været kyniske på vores chancer. Det ligner en off day for drengene. Det gør det da. Får vi et highlight, det gør vi. Jeg tager en 2-2. Jeg tager en uafgjort, fordi det ligner en off-day for drengene, og vi får vendt fra 2-0 til 2-2. Virkelig for at komme tilbage sikkert uafgjort resultat. Jeg er stolt af. Ja, ved du hvad, det er faktisk. Fordi det lignede, igen som sagt, med expected goals og det fis der, at det, vi ikke havde den bedste dag. Så vi må tage en uafgjort her. Vi snuser til top 6, og jeg vil også gerne i top 6, og jeg tror også godt, vi kan komme i top 6. Det kræver en sejr på London Stadium mod Tottenham, så er den egentlig ikke længere end det. Vi er klar til sidste kamp i den her episode. Jeg har faktisk valgt at gå uændret ind til den her kamp med Benrahma igen fra start, og ellers så kører vi den samme opstilling. Håber jo lidt, at jeg måske lige sætte defensive bredde til at være lidt anderledes. Bare for at ændre igen, som sagt, lidt rundt på taktikkerne. Ikke ændre for meget. Jeg vil stadig gerne have nogle af de samme ting. Måske nej, ikke engang løbe mod forsvaret, det ved jeg ikke engang. Vær mere disciplineret. Det var det, jeg gerne vil sige. Vi er klar til kampen mod Tottenham. De ligger nummer 10 pt. Skulle vi ende med at skulle kæmpe om den her top 6 her, så er det en af de her kampe, der skal vindes. Det skulle Everton også, men vi må bare nogle gange acceptere, at vi har nogle off-kampe. Og hellere at... Ja, jeg har lyst til at sige, hellere at vi står uafgjort mod Everton, men skal vi faktisk gjort mod Crystal Palace, fordi det havde gjort mig lidt mere usikker på situationen. Men jeg synes jo, Everton reelt set er et godt nok hold. Og det kan Palace også være, der har de været i virkeligheden, kan man jo sige. Men i spillet her, der kæmper de jo faktisk lige så stille om nedrykning, og derfor så er det vigtigt, at vi skal vinde de kampe mod folk, der sådan kæmper om nedrykning. Så de andre, som er lidt de her bobler her, Everton, der ligner et meget stabilt midterhold, ligner ikke de indhenter Tottenham lige forløbig. Det er lidt anderledes. Lad os se her. Benrahma tæt på endnu en assist. Jeg vil godt se nogle mål fra ham dog. Det er sådan lidt, det er vildt, at vi er i februar eller marts, og han stadig ikke har scoret. Han har ikke spillet fast. Nej, det har han ikke. Men han har lavet 10 assist og 0 mål, mener jeg. Masuaku tror jeg skal ud. Er lidt halvskadet. Jeg tror også, vi fik en besked om det svære. Og jeg tror faktisk, at vi skal skifte Ben Johnson ind i stedet for en Criswell. Jeg føler, han står lidt mere. Nu er Chabot igen. Det er inden for de første sådan... Nu er det inden for 30 minutter, at han får et gult kort igen. Det er sgu ikke,
det er ikke så rart og særligt trygt at spille med, med en spiller med et gult kort dernede, jo. Det, det er jo ikke så fedt. Men det er lige, når vi går til pausen, sådan meget highlights-fattigt første halvleg her. Og det er vel egentlig udmærket lige for nu. Det er tid til, vi alle står fast. Det, lad os køre med det, hvad vi har tilbage i aften. Vi vil gerne vinde den her kamp, selvfølgelig ved det. Og det ligner heller ikke, at de to angriber har verdens bedste dag. Så om en Mubama skal ind og se, om han kan, om han kan rykke rundt på tingene. Det kunne da være, lækkert. Lad os se her. 60 minutter spillet. Første highlight i kampen. Det kunne jo gå hen og blive et highlight, der lidt ligner. Det faktisk bliver vores her. Lad os se her. Er det Jamie? Lægger over til Benrahma. Har det altså med at kunne lave assist? Det har han da. Ben Johnson lægger altså ind til en Declan Rice Suchek. Er det Jamie? Er det Jamie? Og han gør det altså, når man lige forventer. Eller har han? Ja, regner med at skal til at skifte en angriber nu. Der formår de altså performe en assist for Martial. Og en scoring for Adeyemi gør det selvfølgelig lidt sværere for mig at skifte ud. Jeg vil dog sige, at han er fucking træt, Adeyemi. Så jeg tror faktisk, vi tager ham ud, og så tager vi Mubama ind. Kun på grund af trætheden. Og så tænker jeg, at vi tager en... er det vigtigt? Det er ikke vigtigt, kenderne. Jeg har mere lyst til faktisk at skulle have en lidt mere... Ja, igen. Måske beholde Suchek igen. Nej, Suchek er træt. Vi beholder Declan Rice inden. Lidt vigtigt, at vi bruger vores tredje udskiftning på en midtbanespiller frem for en kendt spiller. Nå, jeg tænker, vi går lidt ned pres. Og ellers så beholder vi det som daddy for nu. 25 minutter igen. Lad os se, om kampen åbner lidt mere op nu. Det kunne jeg godt forestille mig. Kralle lægger en bold over til Rodrigo, som glemmer bolden fuldstændig. Det er jo også... Det er også rigtig, rigtig fint at gøre det. Lad os se, Hazard er simpelthen i Tottenham at finde. Jamen, det er der også nogle anderledes spillere, men Heung-min Son får altså lov til at smække den ind. Knap så lækkert, men 1-1. Vi kan stadig nu at skabe resultat. Lad os se, Benrahma. Hjørnespark bliver clearet her i første omgang. Kan Alex Kralle få den slået ind over? Det kan han ikke. Det kan Chabot eller Kalulu. Diop, Kalulu igen. Lægger den op. Rodrigo, der er plads. Og den ryger ind. Og det er min sanden Benrahma. Og for måske også sige, som der stod første sæsonmål. Og at han så gør det på det her tidspunkt, det kunne da ikke være noget bedre tidspunkt. Nu skal drengene bare lige køre den her hjem. Der må ikke komme et highlight nu, jo. Det er jo ikke nu, der skal ske noget. Lad os se, sådan. Han er altså bare farlig. Og han lægger den over til en Hazard. Det er noget, nogle kantspillere, de har gået op med. Oh my god. Altså, de ved det ikke nok. Spillerne ved det ikke nok. Vi formår lige at komme foran, og så... Ja. Vi prøver lige at tænde op her. Jeg ved, det gør måske spillerne lidt sure, men jeg... Håber, det kan have på en eller anden måde lidt omvendt positiv effekt. Vi har faktisk haft flere chancer, og vi forventer... en lille forhåbning om et highlight lige her til sidst. Gå nu vores vej, Football Manager. Nej, det bliver 2-2-2 i streg, vi simpelthen slutter af med i den her episode. Det er lidt ærgerligt, især fordi vi kommer foran to gange i den her, i den her kamp. Og det er sgu lidt ærgerligt, at vi så ikke kan holde føringen. Men det må være, hvad det er. Vi taber ikke nogen kampe i den her episode, men vi får 5 point fra den her episode, hvor jeg egentlig nok havde forventet minimum 6. Så det er selvfølgelig lidt skuffende. Men igen, ja, det er lidt, hvad det er. Vi kunne også have fået 9 point, faktisk. Vi har spillet 2 kampe med Chelsea, men vi står altså lige med dem i point i forhold til top 6. Det er jo ikke så rart. Der skal vi jo gerne ligge noget bedre til. Vi har spillet en kamp mere end Aston Villa, og de ligger altså kun 1 point under os. Så det ser faktisk ikke så godt ud igen. Næste episode er anden sidste episode for sæsonen, og det er altså en FA Cup semifinal mod Ipswich. Og så har vi altså Leicester på hjemmebane, som ligger nummer 2 i ligaen. Og så har vi altså et Leeds på udebane her. Så det begynder at spidse til. Jeg vil sige, den sidste episode med de 3 sidste kampe her er ret overkommelig. Hvis vi lige ser bortfra, at vi måske selvfølgelig også skal spille noget FA Cup finale. Det håber vi da på, når vi møder et hold som Ipswich. Men vi må da også bare respektere, at de er altså kommet så langt, de ligger skabt i League 1. Hvordan er de kommet til semifinalen? Nå, fair play. Tak fordi I gav os med på den her episode. Det er lidt hvad det er. Jeg er ikke helt tilfreds med resultater, men vi kan jo gøre så meget ved det nu. Og så håber jeg, at vi lige kan få et godt run her til sidst. Det er jo ikke... Vi har jo ikke tabt nogen kampe i den her episode, så det kan vi jo se positivt på en eller anden måde. En stor sejr på udebane, det er jo også lidt hvad det er. Remember the name, Mubama. Jeg har ikke så meget at sige. Vi ses i morgen til endnu et afsnit af West End-projektet. Hej.